Kære Herre Jesus, vi beder om, at vi må erfare, at du er os helt nær. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Johannes. Og den Johannes, vi skal høre om nu, det er Johannes døberen. Dette er Johannes' vidnesbyrd, da jøderne fra Jerusalem sendte præster og levitter ud til ham for at spørge ham, hvem er du? Da bekendte han og benægtede ikke, han bekendte, jeg er ikke Kristus. Hvad er du da, spurgte de ham, er du Elias? Det er jeg ikke, svarede han. Er du profeten? Nej, svarede han. Så sagde de til ham, hvem er du da? Vi skal have svar med til dem, som har sendt os. Hvad siger du om dig selv? Han svarede, jeg er en, der råber i ørkenen, jævn Herrens vej, som profeten Esajas har sagt. De var udsendt af farisæerne, og de spurgte ham, hvorfor døber du så, når du hverken er Kristus eller Elias eller profeten? Johannes svarede dem, jeg døber jer med vand. Midt iblandt jer står en, som I ikke kender. Han, som kommer efter mig, og hans skorem er jeg ikke værdig til at løse. Dette skete i Betania på den anden side af Jordan, hvor Johannes døbte. Amen. Midt iblandt jer står en, som I ikke kender, siger Johannes. Det gør han med henvisning til Jesus. Her står vi lige på tærsklen til julefejringen, og der vil Johannes døber os til rette vores opmærksomhed og forventning imod Jesus for at lære ham at kende dybere og sandere. Midt iblandt jer står en, som I ikke kender, siger Johannes døberen. Det er altså absolut muligt at fejre jul, uden at opdage, hvad den egentlig handler om, eller hvem den handler om. Uden at kende Jesus, uden at indse, hvem han er, og hvad hans komme betyder for dig. Det er muligt at have haft susende travlt op til jul, og gjort utallige juleforberedelser og være så klar til den mest gennemførte juleaften nogensinde, og så alligevel ikke være klar til at modtage den største juleglæde og julegave af alle. Men vi har en guide, og det er Johannes, og han vil følge os det sidste stykke og forbereder os på at kunne tage imod julens dybe glæde ved at lære Jesus at kende. Johannes' opgave, det er at hjælpe os til at festen for Jesu ankomst bliver berigende og givende og opfylder vores sind og tanker med Guds fred. I vores land, der kender de fleste mennesker Jesu navn. Juleevangeliet er formentlig den tekst fra Bibelen, som de allerfleste danskere kender. Og på intet tidspunkt af året viser vi kirken og salmerne og de kristne traditioner større opmærksomhed end her op til jul. Vores kultur kender Jesus som et symbol for fred og kærlighed og julehøjtiden, som en anledning til at give gaver og til at vise hinanden godhed. Så vel ved vi noget om Jesus. Han siger os da noget, men kender vi ham? Kender vi ham som festens omdrejningspunkt og eneste årsag? Den bibelske betydning af at kende, den er mere end det at have viden om. Betydningen af at kende er at have et personligt forhold til noget. At erkende med hjertet. At stå i et nært fællesskab med. Udtrykket bruges for eksempel om Adam og Evas intime fællesskab
og enhed i ægteskabet. Så at kende Jesus, det er at have en relation til ham. At leve med ham. At blive et med ham. Jeg talte forleden med en ældre kvinde, som har mistet sin mand. Og sorgen og savnet er stort, ikke mindst herop til jul. Mange gange undervejs i samtalen, så trillede tårerne ned af kinderne på hende. Men der var heller ikke langt til smil. Fordi hun kender en glæde, som er dyb. En juleglæde. En glæde, som er kommet til hende udefra. En glæde, som har taget bolig i hende. Nemlig ved, at Jesus bor ved troen i hendes hjerte. Hun kender ham, og han kender hende. De er ét. Det er det, Paulus han mener, når han formanede os før. Glæd jer altid. Det kan vi jo ikke. Jo, glæd jer altid i Herren. Der er altså en dybde dimension i vores liv i Herren, som vi skal finde ind i. Jeg tror, vi er mange, som vil kunne sige, at ja, jeg kender Jesus. Men jeg længes også efter at kende ham dybere og knyttes tættere sammen med ham. Vi længes efter at hænge så fuldstændig sammen med ham, at vi med Paulus' ord altid glæder os i Herren, så vi ikke er bekymrede for noget, men under alle forhold og bringer alle vores forhold og ønsker frem for ham i tak og bøn, så vi får lov at erfare hans fred, som overgår al forstand. Vi trænger til et Kristus gennembrud i vores liv og vores menighed, så vi kender Kristus dybere og sandere. Kender Kristus som den altafgørende person, som vi lever og ånder for og er i alle dage under alle forhold. Så vi erfarer en glæde, som sprænger alt, hvad vi ellers kan kende. Det er glæden i Herren. Og uanset hvor længe vi har kendt Jesus, så har vi altid mere at lære at kende. For Jesus, det lille barn der i krybben, er også ham, der på gådefuld vis skulle ligge på alteret som Guds offerlam for os. Han er så meget mere, end nogen af os nogensinde kan begribe med vores ord og vores forstand. Og den eneste sande måde er at møde ham. Det er med tilbedelse og tro. Og Johannes, han kendte godt sin rolle i forhold til Jesus og sin plads. Hans skorem er jeg ikke værdig til at løse, siger han. At løse en skorem og skulle løsne sandalen og vaske en andens fødder, var det mest ringeagtede opgave, man kunne forestille sig i datiden, som man kun betroede den nederste slave. Og end ikke det job anså Johannes sig værdig til i mødet med Jesus. Og alligevel så vidste Johannes, at netop Jesus skulle bøje sig under alle andre og gøre sig til en tjener for enhver. Lige efter vores beretning peger Johannes på Jesus og siger, se, der er Guds lam, som bærer verdens synd. Johannes kendte Jesus, og fordi han kendte Jesus, så gav han plads for Jesus. Og det er hemmeligheden bag Johannes' store glæde. Og det er i virkeligheden også det, der er hemmeligheden bag det, der kan blive den største glæde for os i julen. Og den dybeste fred for os, det er at give plads for Jesus. Træd lidt til side, og så giv Jesus plads. Træd til side for at bane en vej for ham. Vej for ham i andres liv. Det var Johannes' rolle og opgave, at gøre mennesker klar til at tage imod Jesus som Guds lam og verdens frelser. Og Johannes' opgave var at skabe forventning til at tage imod Jesus. Johannes gav afkald på trangen til selv at være styret af behovet for anseelse og beundring og anerkendelse.
Han var klar til at give stafetten videre og lod en anden blive stor i stedet for ham selv. Han skal vokse, og jeg bliver mindre, siger han lidt senere. Se, nu har vi travlt med juleforberedelserne rundt omkring. Nogle er sikkert langt længere, end jeg er, og vi er. Men vi har haft travlt med gaver og oppyntning og rengøring og bagning og indkøb og forbereder samværet med familien. Hvad er egentlig formålet? Hvad er det inderste formål i alle de forberedelser op til festen? Hvorfor lægger vi os i selen for at gøre det bedste, vi formår? Lad os lære Johannes og så sige, at vi gør det for at berede vejen for Jesus. Vi gør det for at berede vejen for Jesus i hinandens liv. Vi gør det for alle dem, som vi holder af, for at de må kende ham, elske ham og følge ham. Din glæde i julen, den bliver dybere og rigere ved at gøre som Johannes, og lade hans ord og opgave også blive din vej. Jeg er en, der råber i ørkenen, jævn Herrens vej. Jeg vil bane vej for Jesus i den her jul, med alt det, som jeg bestræber mig på. Jeg er en, der råber i ørkenen, siger Johannes. Hvorfor egentlig i ørkenen? Ja, det var selvfølgelig, fordi Johannes havde sit virke lige der. Men måske også fordi, at Johannes så, at Jesus er vores Moses. Jesus er vores Moses. Moses, der førte Guds folk ud af slaveriet i Egypten. På samme måde er Jesus den, der fører os ud af slaveriet. Gennem den ørken, som det her liv vitterligt også kan opleves. Og videre på vejen mod det forjættede land. Jesus er vores Moses, der leder os til det endelige exodus. Vores forløsning nærmer sig. Jeg er en, der råber i ørkenen. Hvis du tager det med ind over julen, og som et perspektiv på julefejringen. Der er ganske mange, som oplever juletiden som en ørkenvandring. Netop herop til jul. Ørkenvandring, fordi man har sådan en følelse af træthed som en reaktion på, at nu skal vi alle sammen være glade, for nu er det jul. Ørkenvandring, fordi man oplever en forstemthed over alt det, som ikke er, som det burde være i mit liv. En ørkenvandring, fordi man oplever sygdom. Man oplever savn efter mennesker, som ikke længere skal være omkring bordet og træet juleaften. En ørkenvandring, fordi man har en overlevelse af at blive overset midt i de andres travlhed. En ørkenvandring, fordi man erfarer en ensomhed over for alle dem, som har så mange andre at fejre jul sammen med. Til alle os, der også kender ørkensiden, så skal vi høre, at julens budskab, det er ikke, at nu skal vi være glade alle sammen. Hvis vi bare tager os sammen, så kan vi gøre verden til et bedre sted. Kærlighed vil triumfere over det onde. Nej. Julen handler om at se realistisk på den her verden. Lige så realistisk og barsk som virkeligheden er ved barnet, der fødes i en stald. Bibelen underspiller aldrig alvoren i mørkets kræfter. Hverken mørkets kræfter, som kan være i sindet eller i verden omkring os. Tingenes tilstand er virkelig alvorlige på alle fronter. Og vi kan ikke selv løse dem. Men ikke desto mindre er der håb. Og håbet kommer udefra. Det folk, der vandrer i mørket, skal se et stort lys. Lyset skinner for dem, der bor i mørkets land, profeterer Esajas. Lyset kommer ikke indefra fra os selv, som noget vi skal oplyse. Nej, der er et lys uden for dit sind, uden for dit liv, uden for din verden, uden for den her verden. Et lys, som kommer fra Gud, og det lys er Jesus Kristus. Han er verdens lys og verdens håb. Og han bringer lyset ind i vores mørke verden for at frelse. Han er større, han er mere og skønnere, end vi kan fatte. I 1984 var der sult på Afrikas horn. Det er der i øvrigt igen.
Og der sang Band Aid med Bob Geldof, Do They Know It's Christmas? Og jeg må spørge, ved mennesker, at det er jul? Altså, hvad julen egentlig er? Ved de, hvad julen virkelig er? At julen er Immanuel, Gud med os, at Herren er nær. Hvis vi bare tror, at julen handler om en sentimental historie om et barn i en krybbe i en stald, så er vi så langt fra sandheden, som noget næsten tænkes kan. Nej, julen er verdens genfødsel. Midt i blandt jer står en, som I ikke kender, siger Johannes. Det er også situationen for masser af mennesker, også i vores land, også her hos os og ud over hele jorden. De fejrer jul, men kender vi ham? Kære Kristi venner, mennesker skal lære Jesus at kende. Vide, hvor stort hans navn er. Hvor afgørende det er at kende ham for frelse, fra evig fortabelse. Vi er sendt i mission, som Johannes var det, med et godt budskab om ham, der er verdens lys og verdens håb. Om det håb, som er bragt til verden udefra, fra Gud. Og Gud har betroet os det her gode budskab med godt nyt til verden. Profeten Esajas var inde på det før. Hvor herligt lyder budbringerens fodtrin hen over bjergene. Han forkynder fred, han bringer et godt budskab og forkynder frelse. Han siger til Sion, din Gud er konge. Englen bringer det her budskab videre, siger til hyrderne, se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hvem? For jer? Nej, for hele folket, for alle mennesker. I dag er der født jer og alle mennesker en frelser i Davids by. Han er Kristus, Herren. Vi er sendt med den samme opgave, nemlig stadig at kende Kristus dybere og sandere, og så gøre ham kendt for alle mennesker. Joy to the world. Glæde skal forkyndes for hele verden. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som var, som er og bliver en sand og en i Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Og lad os så med apostlen tilønske hinanden. Vor Herres Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab, være med os alle.